In 5 years of war, more than 250,000 people have lost their lives. That includes 4,500 children in Aleppo alone. De kalder mig perle, men det er bare en del af min daglige smerte. Siger vi ikke har lov til at være her, men bombarderer vores hjemland. Fri en hver mand, der ikke kan tage til Medina fra Afghanistan. Og fri Palæstina, de kalder muslimer for fucking terrorister. Man gider ikke at indrømme, at de alle er racister. Men hvis du ved, der skyder, så er det fordi de er autister. Psykiske problemer, de vil have os, når vi rammer de store scener. De vil have vores damer, men ikke hvis de har tørklæder. Så mange eksempler om, hvor jeg kunne blive ved. De snakker om lighed, men jeg har 80% mindre chance for at få et job. Lige meget hvad der står på mit CV. Snakker ikke om koncentrationslejr eller Yemen-krisen. Så fuck os deres tv. Er den eneste der kan se det. Hver dag vi kommer længere og længere væk fra Gud. Jeg er ikke troende, men jeg vil hellere høre lyden af en kirke eller en moské end at høre lyden af skud. The Taliban is now effectively in control, including in the capital Kabul. Det regner med tårer, tordner med vrede. Her hvor jeg står på en blodfyldt gade. Døden den kalder, mennesker der falder. Alle sammen dør, og det ikke er alder. Det regner med tårer, tordner med vrede. Her hvor jeg står på en blodfyldt gade. Døden den kalder, mennesker der falder. Alle sammen dør, og det ikke er alder. You killed a million people in Iraq. Det regner med tårer, tordner med vrede. Her hvor jeg står på en blodfyldt gade. Døden den kalder, mennesker der falder. Alle sammen dør, og det ikke er alder.